Vi skal lave nogle reaktionsøvelser. I er sammen to og to. En, der reagerer, det er den, der står på baglinjen. Og så er en, der kaster, som står bagved. Den, der kaster, siger nu, lige det, man slipper bolden. Og personen, som skal reagere, skal løbe efter bolden og skal fange bolden, inden den har ramt jorden en gang. Vi skal nu lave en reaktionsøvelse, hvor I står med front mod hinanden. Jeg laver et T med min arm og har en bold i hver hånd. På et eller andet tidspunkt så slipper jeg en af boldene, og min marker skal nå at gribe en af boldene. Den må gerne ramme jorden en gang. Vi har lige den sidste reaktionsøvelse, hvor min marker og jeg står klar på den her måde. Jeg siger 1, 2, 3 nu, og så slipper jeg en af boldene. Min marker skal nå nedenom mine hænder og nå bolden.